Hvad så, Jesper? Der er mange øl. Kan du komme ned derfra? Kom med den der. Velkommen til Bryggeriet Vestfyn. En tidlig tirsdag morgen. Hvor er vi henne, Mark? Lager. Wow! Den kan vi godt bruge. Skål. Er der nogen, der lige har et ur på? Jeg føler, den er 8 eller sådan noget i morgen. Nej, den er bare 9. Det var sent at gå i gang. Det var faktisk lidt sent på det.